Jeg tror, jeg er bange for at blive glemt. Hvis at jeg skulle gå hen og dø af den her sygdom. Jeg har kronisk brystkræft med spredning til lunger og lymfer. Jeg har fået at vide, at de ikke kommer til at kunne helbrede mig. Det påvirker ens ungdomsliv på den måde, at man lidt bliver sat på pause. Hvor det er meningen, at man skal til at starte karriere, færdiggøre uddannelse, starte familie. Alle de der, hvad kan man sige, almindelige ting. Når man bliver konfronteret med, at nu er du kronisk syg, og du kan potentielt dø af den her sygdom om ikke så lang tid, så bliver man jo automatisk konfronteret med døden. Så den står lige over for en og vinker og blaffer med armene. Så man bliver nødt til at forholde sig til det. Det vender ens liv på hovedet. Min mand har været en enorm støtte i hele det her forløb. Altså nu, vi blev primært gift af kærlighed, fordi vi elsker hinanden. Men det er nok blevet... det er nok sket før, end at det måske ellers havde gjort. Fordi at vi netop bliver stillet over for døden, eller hvad man kan sige. Hvor jeg havde den indstilling, at jeg ville ikke bare nå at giftes, jeg ville også nå at være gift. Altså jeg ville nå at være i det her ægteskab og skabe noget sammen. Jeg har da tænkt over, om han skulle blive alene en dag. Han skal nok klare sig, det er jeg slet ikke i tvivl om, men det der med, at man ikke kan være her til at trøste og passe på. Og jeg tror, at man skal huske at elske, havde jeg nær sagt. Husk at sige det til dem, dem man er rundt omkring og dem man holder af. Sæt pris på de små ting, man har rundt om sig. Og så slap af i livet. Man skal lade være med at rende så stærkt. Man når det, man skal nå. Sygdommen skal ikke have lov til at beslutte, hvordan jeg skal leve mit liv. Det skal jeg selv.